Yes. Så. Det er sgu den ene af dem. Vildheden. Her kommer vi ud til 200 meter, hvor det lykkedes mig at ramme det røde æg. Det andet her væltede jeg, men det har jeg, der har jeg ramt lige ved siden af, kan jeg se. Og her der skød jeg 5 skud. Okay, det er sådan okay på 200 meter her, kan vi se. Der er lidt vind. Det er sgu egentlig meget tilfredsstillende. Så altså, højdemæssigt passer det meget godt. Måske skulle den have et klik op, og så kan jeg se de, som jeg også kunne se flere skudene, sad lidt til højre for. Og det er svært, for vinden kommer nogenlunde lige mod os, men den skifter jo en lille smule.